Hej og velkommen. I den her video, der vil jeg gennemgå, hvordan du installerer og konfigurerer dit nye IP-kamera. Det allerførste, vi skal gøre, inden vi går i gang, det er, at vi skal sikre os, at vores gateway, den hedder 192.168.1.1. Og måden du finder ud af det på, det er ved at gå ind her, og ind under support, og her står din default gateway. Hvis ikke den hedder det her, jamen så er du velkommen til at ringe ind til os, så skal vi nok hjælpe dig med at få det rettet. Men ja, lad os sige, at du er klar, og du sidder med kameraet i hånden. Så det du skal gøre, det er, at du skal tilslutte dit IP-kamera til din router. Og det gør du bare ved at tage et netværkskabel og slutte det i dit IP-kamera og ind i din router. Det skal du kun gøre en enkelt gang i forbindelse med konfigurationen. Og husk at sætte strøm til kameraet. Ja, så er vi klar. Så du skal sætte CD'en i, og gå ind her, og der vælger du ICMS, og dobbeltklikker. Så er der OK. Og så siger du næste, eller den her. Og så trykker du Run. Og herinde, der vælger du så dit eget brugernavn. Du bestemmer selv, hvad du skal hedde. Og en personlig adgangskode. Og så trykker du OK. Og det her, det er menuen. Vi skal starte med at tilføje kameraet, så der trykker du Device. Og her, der vælger du P2P. Og den skulle gerne automatisk komme op her. Og i vores tilfælde, der hedder den 199 til sidst. Og på din computer, der hedder den muligvis noget andet. Men vi går ind her, og så siger vi tilføj. Og så skriver du, ja, det kan så være kameraet ved porten. Du navngiver selv, hvad det skal hedde. Og her skriver du 192.1.199, altså IP-adressen, der er her. Så trykker du IPC, admin, og passwordet er admin som standard. Det skal vi have ændret. Så der trykker vi add her, og så åbner du for din browser, og der taster du IP-adressen ind herop, og trykker enter, og der kan du lige vælge English her, hvis ikke den er det som standard, og trykker du admin, og passwordet igen er admin, admin, og login. Og så går du ind under configuration, ind under security, trykker på barren her, og siger modify. Og herinde, der taster du så dit personlige adgangskode, og du vælger selv, hvad det skal være. Så trykker du OK, og venter lidt, mens den loader, og så er den loadet færdig. Så skal vi lige tilbage igen her, trykker her, trykker du edit, og så taster du din nye kode ind, og trykker edit. Det næste vi gerne vil, det er, at vi vil have sat det til vores Wi-Fi. Så der går vi tilbage igen her, går vi ind i Network, går vi ind i Wi-Fi, og så trykker du Search, og vælger dit SSID, eller navnet på dit Wi-Fi, det kender du nok, og så vælger du dit password, eller undskyld, du taster dit password ind til dit Wi-Fi, og trykker Save. Det næste vi gerne vil, det er, at vi vil have sat den til at sende os en mail, lige så snart der er bevægelse. Og der er flere måder, det kan gøres på. Eller der er faktisk kun en måde, men der er flere forskellige oplysninger, som du skal bruge. Og det du skal bruge, det er informationer på din SMTP-server. Og de kan godt være lidt forskellige, eller de er forskellige. Hvis du nu kører med en Hotmail, jamen så er der en SMTP-server til Hotmail. Og det samme er der, hvis du kører med en Gmail osv. Men lad os sige, at du har en Hotmail,
Så går vi ind på Google, og så taster du SMTP server hotmail og enter. Og så kan vi tage den her for eksempel, se hvad den siger. Og her har vi så SMTP-oplysningerne til Hotmail. Hvis du nu har en Gmail, på Google skriver SMTP Gmail, og herinde skulle du gerne finde den. Og der står de oplysninger, du skal bruge her. Så vi går ind og taster IP-adressen ind på kameraet igen, hvis ikke du allerede har den åben. Der. Og så trykker du admin, eller passwordet du nu har valgt. Og trykker du configuration. Så trykker du events. Vælger du e-mail. Og herinde der taster du så de oplysninger ind, som du har herfra. Så vi kan lige tage et eksempel med en Gmail bruger. Så her der tager vi så og siger SMTP. Den skal være her. Og porten, den hedder, den kan vi bare lade være på 25. Og username, der taster du så din Gmail bruger ind. Og dit password. Herinde der vælger du, hvem der skal modtage alarmerne. Og det kan være din egen e-mailadresse, det kan også være en andens e-mailadresse, og dem fylder du bare ind her. Der er maks 4 e-mailadresser, den kan sende til. Og vi skal lige huske at confirme her. Vi prøver lige igen her. 2, 3, ja. Sådan. Og så siger du save. Og husk at vinke den her af, hvis du også gerne vil have billeder. Og intervallet den viser så, hvis der er bevægelse, så sender den dig en alarm hvert andet sekund. Og den kan du selv regulere her. Det næste vi gerne vil, det er at vi vil gerne sætte bevægelsesdetektering. Og det gør du herinde. Husk at vælge Enable Motion Detection. Og den vil højst sandsynligt se helt klar ud. Og derfor trykker du Draw Area her. Og det her det betyder, at hvis der er noget, der bevæger sig inde i det her område, jamen så sender den en alarm. Og der kan du lave dine forskellige indstillinger her. Du kan også vælge at sige, at det skal være hele billedet. Her stiller du følsomheden på alarmen, det vil sige, hvor meget skal der til for, at alarmen den går i gang. Så hvis ikke du er interesseret i at få en alarm, hver gang der er en fugl, der flyver forbi, jamen så sætter du sensitiviteten lidt ned. Det er forskelligt til, hvordan den skal være, og den sætter du alt efter, hvad der passer dig bedst. Herinde der sætter du så, i hvilket tidsrum du gerne vil alarmeres på. Og her der er den sat til, at den skal alarmere dig fra 8 om morgenen og frem til kl. 16. Og i weekenden, eller om søndagen her, der skal den så alarmere hele dagen. Herinde der vælger du send e-mail, så får du nemlig e-mailen tilsendt lige så snart der er bevægelse. Og så trykker du save. Og du kan selv vælge, hvad der skal stå her, eller hvordan den skal sættes op. Det næste du kan gøre, det er, hvis du også gerne vil have, at den gemmer en filmoptagelse ned på din computer, så går du ind her i Local Configuration, og herinde der vælger du så den sti eller mappe, du gerne vil have filerne skal lægges ned på. Her er der til filmoptagelser, og her der er der til billeder.